Hej alle sammen, velkommen til den her video. Og som I kan se på titlen for neden, så er det min allerførste Q&A. Og jeg er rigtig spændt, for jeg har faktisk glædet mig til at lave en Q&A med jer og høre jeres spørgsmål. Så jeg er rigtig glad mig til at besvare dem. Jeg har fået nogle rigtig gode spørgsmål, som jeg gerne vil besvare, både på Snapchat og på YouTube. Så ja, lad os bare komme i gang med den her video nu. Det første spørgsmål er fra Shoma Yusuf. Jeg håber, at jeg har udtalt det rigtigt. Det tvivler jeg på, men ja. Og du skriver, hvad vil du helst have? Fingre som øjenvipper, eller øjenvipper som fingre? Elsker dine videoer. Tusind tak. Hvad vil jeg helst have? Fingre som øjenvipper, eller øjenvipper som fingre? Oh my god, det er et virkelig godt spørgsmål. Jeg ved ikke, hvad jeg skulle vælge. Øjne som... Hvad? Øjenvipper? Fingre som øjenvipper? Altså, jeg skulle forestille mig mine øjenvipper som fingre. Men så kan man ikke rigtig sådan gøre noget med dem, fordi de er så skrøbelige, eller så bløde. Eller øjenvipper som fingre. Fingre som øjenvipper. Hvis jeg havde mine fingre som øjenvipper, så ville det se sådan her ud, næsten. Altså, jeg vil ikke kunne bevæge mine øjne. Jeg vil ikke kunne åbne mine øjne, fordi mine fingre er nok rigtig tunge, så jeg tror, jeg siger øjenvipper som fingre, selvom det er så upraktisk. Jeg vil ikke kunne bruge mine fingre eller mine hænder overhovedet, fordi hvis det skulle være øjenvipper, ej, det er så fjollet. ja, jeg tror, det ville være det, så skulle jeg vel have en til at hjælpe mig, hver gang jeg skulle holde noget eller lave noget med mine fingre. Så ja, jeg tror, jeg vil have øjenvipper som fingre, fordi det andet, så vil jeg kunne åbne mine øjne. Næste spørgsmål er fra Life af Sophie, og hun skriver, hvor mange søskende har du? Hvor mange abonnenter vil du gerne have, og har du et job? Jeg har 3 søskende i alt. Hvor mange abonnenter vil du gerne have? Wow, det er et godt spørgsmål. Personligt så har jeg ikke tænkt over, hvor mange abonnenter jeg vil have. For at være ærlig, så vil jeg hellere have få abonnenter, som er mega søde og støttende og spreder god energi og kærlighed på min kanal, end jeg vil have rigtig mange, sådan lad os sige, 1 million abonnenter, hvor størstedelen af dem er, ja, spreder en masse negative kommentarer på min kanal. Så ja, jeg ved faktisk ikke, hvor mange abonnenter jeg vil have. Sådan lidt ligeglad, hvor mange jeg får, så længe de er søde, og så længe de spreder rigtig gode, søde kommentarer og støtter mig og nyder mine videoer og sådan noget. Så ja, jeg kan ikke rigtig svare på dit spørgsmål udover det. Ja, har du et job? Nej, jeg har ikke et job lige nu. Jeg bliver færdig snart med mit studie eller min uddannelse. Og der har jeg tænkt mig at have et deltidsjob. På nuværende tidspunkt, så har jeg ikke et job. Næste spørgsmål er fra Josefine Sørensen, som skriver: yndlingsfilm, yndlingsskuespiller, yndlingsslik, elsker dine videoer. Tusind tak, Josefine. Min yndlingsfilm er... jeg vil sige, min yndlingsfilm må være The Notebook, og det er meget kliché, eller... typisk, fordi at jeg ved det ikke, måske mange piger, der godt kan lide det, men jeg elsker The Notebook. Når jeg ser den, så bliver jeg rigtig godt humør, og jeg synes, den er rigtig god. Yndlingsskuespiller, jeg vil sige Leonardo DiCaprio. Leonardo DiCaprio, fordi han er sygt god til at skuespille, og alle de film, han har været med i, har været gode film, synes jeg i hvert fald. Så ja, jeg vil vælge ham 100%. Yndlings slik. Sjov fact om mig er, at jeg spiser faktisk ikke noget slik. Så jeg har ikke noget yndlings slik. Hvilken foundation bruger du, skriver Simone? Jeg bruger den her stick foundation fra Bobbi Brown i farven Walnut 8, som jeg altid viser i min makeup. Næste spørgsmål er fra Malika Sofia. Jeg håber, jeg sagde det rigtigt. Og hun skriver, synes du om alkohol og rygning? Personligt så drikker jeg ikke. Jeg drikker ikke alkohol, og jeg ryger heller ikke. Det har jeg aldrig gjort. Personligt så synes jeg, altså for mig selv i hvert fald, jeg har ikke lyst til at
jeg vil ikke udsætte min krop for noget, som ikke er så godt. Selvfølgelig, altså, der er andre ting, jeg gør, som måske heller ikke er så godt. Men personligt så vil jeg ikke, jeg vil ikke ryge, fordi jeg, for det første, når jeg omringer af en, som ryger, så hoster jeg virkelig meget. Så allerede der ved jeg, at mine lunger ikke kan klare det, ikke kan tåle det. Og personligt så vil jeg ikke ryge, jeg vil ikke have noget, jeg vil ikke være afhængig af noget, som virkelig nærmest ødelægger mit liv, og som virkelig kontrollerer mig. Og alkohol, så jeg hader ikke alkohol. Jeg ved, der er rigtig mange, som drikker, når de er ude i byen, og når det er sammen med andre venner og sådan noget, bare for at have det sjovt, eller når de er sociale. Og ja, altså jeg personligt så vil jeg ikke drikke, fordi at jeg ved det ikke. Der er mange, der siger, at de gør det, fordi de føler sig mere afslappet. De føler, at de kan være mere sig selv. Og jeg føler ikke, at jeg har behov for alkohol for at være det. Jeg føler, at jeg har det, jeg skal have. Altså, jeg føler, at jeg kan være afslappet. Jeg kan have det sjovt. Rigtig sjovt uden alkohol. Så derfor så føler jeg ikke, at der er et behov for mig til at drikke. Men lige kan spørge også, hvilken uddannelse tager jeg, eller tager du? Og jeg er i gang med at tage min uddannelse i international og interkulturel socialrådgiver. Næste spørgsmål er fra Milan. Hej, jeg elsker din video. Du er sådan rigtig god YouTuber. Men hvordan fandt du på dit YouTube-navn, Rita Peace? Åh, tusind tak, Mia. Hvordan jeg fandt på min YouTube-navn? Jeg hedder Peace Charita. Og mange af mine venner kender mig Peace, og de kalder også mig Charita, og de kalder mig også Rita. Og så tænkte jeg, at det skulle være noget, der klinger godt. Så kom jeg bare frem til, at jeg kunne hedde Rita, og så Peace. Rita Peace, så det er det, jeg hedder. Begge navne er min navn, min rigtige navn, så ja, Rita Peace. Cecilie Hansen skriver, hvad kan du bedst lide ved dig selv? Elsker dine videoer. Tusind tak, Cecilie. Det er faktisk et svært spørgsmål. Jeg kan godt lide måden på, at jeg tager mig af andre og tænker på andre. Jeg kan virkelig godt lide at hjælpe andre folk. Næste spørgsmål er fra Frederikke Elund Ravn, som skriver, hvad er din livret? PS, elsker dine videoer. Tusind tak, Frederikke. Det er faktisk et rigtig godt spørgsmål. Min yndlingsret, livret, min livret er... her, det er svært. Jeg elsker mad, så jeg har svært ved at vælge kun en livret. Lige for tiden, så kan jeg godt lide hjemmelavet pizza. Hjemmelavet pizza lige for tiden. Jeg elsker hjemmelavet pizza. Der er bare noget godt ved at have noget frisk, varm pizza i ens mund. Jeg elsker det, så ja, det må være min leveret, i hvert fald lige for tiden. Hjemmelavet pizza. Og hun siger også, at jeg skal sige hej til hende. Hej Frederikke, tak fordi du ser med, og tak fordi at du sendte dit spørgsmål til mig. God video, du laver. Der er en, der skriver, tusind tak. Næste spørgsmål er fra Nana Johansen, som skriver, din bedste skønhedstip, din yndlingsparfume. Hvor bor du? Hvor gammel var du, da du begyndte at gå med makeup? Wow, det er nogle mange gode spørgsmål. Selvom at en beautyprodukt er til noget, kun én ting, så kan man altså godt bruge det til flere ting. For eksempel har jeg min blush på lige nu, og det vil I ikke have gættet. Nu mindre I kender mig og har set mine andre videoer, så havde jeg vidst det. Det er okay at være kreativ, det er okay at bryde regler, og det er okay at eksperimentere. Det er min beauty tip. Min yndlingsparfume her for tiden er den her Victoria's Secret Angel Perfume. Den tager jeg rigtig meget på. Jeg elsker den. Og den dufter rigtig godt. Jeg vil gerne anbefale den til jer alle sammen. Hvor bor du? Jeg bor i København. Og ja, det har jeg faktisk gjort i, 4 år nu. Jeg har ikke altid boet her. Jeg boede i Aarhus, før jeg flyttede hertil sammen med min familie. Hvor gammel var du, da du begyndte at gå med makeup? Jeg var faktisk meget sent ude, eller hvad man kan sige. Jeg var 21 år, da jeg begyndte. Jeg er 24 nu, så der er faktisk ikke gået så lang tid. 3 år?
3 år siden, at jeg begyndte rigtigt at gå med makeup. Hej. Jeg elsker dine videoer. Du er super, super sød, og du skal bare blive ved med det. Jeg har selv langt hår. Hvad gør du sådan for at holde det sundt? Tusind tak. Du har godt nok noget langt hår. Jeg har selv ikke sådan langt hår. Men jeg ved, at for at holde hår rigtig sundt og næringsfuldt, er at huske shampoo og conditioner, balsam som man også kalder det. Det er vigtigt at vaske sit hår, så man fjerner alt skidtet på ens hovedbund, så nyt hår kan vokse ud selvfølgelig. Det er også rigtig godt hår. Jeg elsker vand, så det er rigtig godt at vaske sit hår så ofte som man nu kan. En anden ting er at holde det, fugtigt, kan man sige det. Ved at bruge, nogle hårolier. Det kan være argenolie, det kan være olivenolie, det kan være kokosolie. Bare sådan en lille smule ved spidserne især, fordi det er altid der, hvor håret er meget følsom. Og ja, så det er rigtig godt at fugtiggøre håret så meget som man nu kan. Og det kommer selvfølgelig an på, hvilken type hår du har, så mærk efter, om dit hår er tørt. Så især her om vinteren, så er det vigtigt, at du giver dit hår fugt og næring. Ja, jeg tror det er det. Og så husk at drikke en masse vand. Det er virkelig godt for at holde håret sund også indfra. Og spise sund generelt, så bliver dit hår 100% rigtig flot og fyldt med glans og næring. Så ja, det jeg kan anbefale i hvert fald. Hvad vil du gøre, hvis jorden gik under? Wow, det er et godt spørgsmål. Hvad vil jeg gøre, hvis jorden gik under? Oh my god. For det første så vil jeg tænke, hvor er min familie henne? Jeg vil hurtigt finde frem til min familie. Fordi jeg bor jo ikke sammen med min mor eller min søskende eller whatever. Jeg bor jo alene, sorry. For det første så vil jeg ringe til dem og sige, hvor er I henne? Hvad skal vi gøre? Hvor skal vi mødes henne? Og så skynd mig derhen hos til dem. Jeg vil bare tage fat i min kæreste og skynd mig ud og huske mobilen, fordi jeg skal kunne kontakte folk og opladeren. Måske, ja. Jeg tror, jeg vil være rigtig bange og bekymret for min familie, for jeg elsker virkelig, jeg holder virkelig meget af min familie. Så det er det første, jeg vil tænke på. Min familie og min kæreste selvfølgelig. Tak fordi du addede mig. Du er virkelig en fantastisk YouTuber. Du har altid en fantastisk udstråling. Og så er du også mega smuk. Knus mig. Tusind tak. Seriøst, du varmer mit hjerte. Og seriøst, hver gang jeg læser sådan nogle beskeder fra jer, jeg bliver helt... Wow, jeg er sådan... Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre, eller hvad jeg skal sige, udover... Tusind tak, og jeg er virkelig glad for, at du nyder mine videoer. Og ja, det var så det for den her video. Jeg håber, at I nød den, og at jeg fik besvaret jeres spørgsmål så godt som muligt. Og tusind tak, fordi I sendte alle jeres gode spørgsmål ind. Tusind tak, fordi at I, for jer, som laver videoer, hvor er I søde, og for jer, som skriver på min YouTube. Ej, hvor dejligt. Tusind tak. Og I må undskylde for jer, som vidste snap, jeg ikke kunne vise. Fordi jeg ved ikke, hvad der skete. Min mobil gik i hak, og så kunne jeg ikke vise snappen alligevel. Det var sådan lidt underligt. Men for jer, som jeg kunne vise, tusind tak, fordi I snappede mig. Og tak for jer alle sammen, og jeg søde, dejlige spørgsmål, og for jeres støtte, og alt det gode, som I sender imod mig. Jeg håber, at I får jer en vidunderlig dejlig dag som altid, og ja, tusind tak. Hej hej, og vi ses i min næste video. What do you mean?